god morgen, eller god aften, eller god eftermiddag, eller god formiddag, eller hvornår nu end ser det her. Klokken er i hvert fald lige nu 08:10. Jeg har lige skrabet is i min bil. Og jeg plejer altid at starte mine vlogs i min bil, så det gør vi selvfølgelig også i dag. I dag skal hestene have tandlæge, og de skal vaccineres. Og dyrlægen Tina, vores elskede dyrlæge Tina, som jeg har nævnt så mange gange før, hun kommer mellem klokken 9 og 9:30. Jeg er kommet til Vonge. Jeg har lige parkeret min bil her. Jeg kan ikke holde helt over i hjørnet, som jeg plejer, fordi der jo er sne i hele gårdspladsen. Så han tabte en tand i sommers. Og den har simpelthen gemt helt ind til i dag. Fordi jeg skal vide, hvilken tand han har tabt. Det kan Tina jo se. Og hvordan det ser ud. Og så Tina, hun kan se hans tand. Jeg synes, det er sindssygt imponerende. Jeg mudede hans boks, og så var der noget, der sagde klik, eller hvad det hedder. Noget sådan noget hårdt her. Det rammer en skånegrev. Og så var det en tand, han simpelthen lige havde tabt. Klokken den er lige nu 08:54. Nej, 57. Og jeg har lige været nede og hente hestenes mash. Det er noget, de får her om vinteren. Men kun om vinteren. Og ja, det er fordi, jeg synes, det er irriterende at lave. Men fordi det er så koldt udenfor. Så får jeg lidt ondt af dem, og så vil jeg alligevel gerne lave mash til dem. Lun mash til dem, når de kommer ind. Det får de altså ikke, når de kommer ind nu, men først i eftermiddag. Jeg kan se, at jeg også skal have lavet noget foder til Shakira og også til Tester. Så det skal vi også lave i dag. Det larmer på den lille gård. Det er traktoren. Det er David, som lige står og varmer lidt op, så den lille hund kan havre huset, som jo selvfølgelig er der. Hallo! Det er lidt mærkeligt der. Ej, skal vi ikke gå på stien, som vi så fint har lavet her? Det er lidt mærkeligt, jeg henter dig allerede nu, hva'? Ja, det er det. Det er godt. Du er ikke rigtig travl i dag. Kom, mus. Kom, vil du med lidt? Lasse. Hej, Lasse. Hej. Nu har du lidt øre. Så det er altså lidt mere glat for Tester, som har 4 sko på og ikke har noget fodfæste. Han glider lidt rundt. Lidt synd for ham, faktisk. Ja. Jeg har fundet deres screamer frem, og så har jeg Katago 4-tech-dækken til Shakira. Ja, hey, du skal lige vente. Og til den står og smiler. Så har jeg et Bang on Track tæppe til Tester, og så har jeg et 300 grams staldækken hver side ved hinanden til Tester. Okay. Jamen, du er god til at smile. Ja, det er du. Det er med, ikke vælte det ned. Det synes jeg er træls. Ja, så skal du ikke gå væk. Ej! Det er med. Lille te, var det dig? Der var 1, der var 2, der var 3. På cykeltur. Der var 6, der var 7, der var 8, der var 9, der var 10. På cykeltur til dig, hvor der er lidt glæde. Har den pissegod tandstemme. Tjener, er det dig? Eller dame, er det dig, der har valgt Bang on Track ned? Sig mig en gang, jeg prøver faktisk at holde ting med rene her i firmaet. Hvad kvitterer I med? Ikke en skid.
Dame, du skal da sgu da ikke åbne boksen, så han kan rende ud. Så. Det er godt, du har den længste hals, hva'? Så kan du nå. Det er sgu da synd for Twister. Ja. Det er synd for Lille. Sådan. Godt, heste. Nu når hestene er inde, så kan jeg lige gå over og hente deres pas. Det er en frisk vind, der er lige her. Fuldstændig. Det er ikke sådan spis en godbid, og så glider tingene ned overhovedet. Nej, det er... Ej, hvor er du god til det. Twister han står lige her og vågner. Shakira hun er lidt mere vågen. Hun har det med at svede rigtig meget, når hun har været i bedøvelse. Så hun har det lidt varmt, men det er okay. Ja. Du er frisk nok til at reagere på dit navn i hvert fald. Godt mus. Jeg sidder lige her ved Twister inde i boksen. Ikke i hans boks, men i boksen han låner. Og det korte af det lange det er, at han skal til at have opblødt sit foder, for at han får mere ud af foderet. Han er lige til den. Altså han må ikke tabe sig mere. Han må tværtimod gerne tage på. Og for han får mere ud af hans foder, så skal han sættes op, og så skal det opblødes. Ja, og det er simpelthen også på grund af hans tænder. Hans tænder er hans største udfordring. Der var ingenting med Shakiras tænder. Hun har flotte tænder, og det er bare mega dejligt. Vi skal til at give gulerødder i stedet for godbidder nu, fordi de sætter sig fast i tænderne og bliver sådan noget leragtigt. Så gulerødder er altså bedst, de praller bare af tænderne. Hvorimod at jeg som sagt godbidder, de sætter sig i tænderne. Det kunne Tina tydeligt se, så det skal vi have lavet om på. Når jeg er på vej ud igen. Hun er vågnet nok fra sin bedøvelse. Kunne du lige gå lidt langsommere? Ja, du skal nok komme ud, men kunne du vente? Okay, den der tålmodighed, den er der altså ikke helt. Nå, Twit. Er du ved at vågne lidt? Du er klar til at komme ud igen? Er du? Godt. Den er varm. Jamen, går du først? Jeg skal bare med. Twitter, du skal lige vente. Så er Twister også kommet ud. Jeg er på vej hen til min bil igen. Jeg skal i Agroland i Brande. En lille halv times kørsel her fra Vonge af.
har jeg været i Ekoland. Jeg har købt en undertrøje til Tester, og jeg håber, at han kan passe en small. Og så har jeg selvfølgelig købt 3 spande til ham med låg. Nat, eftermiddag, aften og morgen. Vi er lige på forsøg med, hvor meget vand der skal i. Lige nu er der en halv liter. Så vi vil lige se, hvor meget det suger. Jeg har også sat Testers nat og morgen. Nu må vi se, hvordan det er med 1 liter vand. Så er jeg simpelthen på vej ud og hente næste igen. Klokken den er 3. Min næse er lidt rød, mine kinder, og jeg har taget hue på, fordi det er simpelthen koldt i forhold til tidligere i dag. Det er også en lille smule tåget. Hej dame. Vil du med ind? Hej mus. Tvinder vel også med ind. Det kan kun komme en. Vi kan kun tage en af gangen. Pas på, at du ikke falder. Værsgo at spise mash. Se nu her, hvem der pænt står og venter. Vil du også gerne med ind? Så er vi her igen. På vej ind. Ja, du går fint. Du skal bare gå helt stille. Nemlig til, vi skal prøve den nye undertrøje. Ja, se om den passer til dig. Jeg tror det ikke. Men det er da forsøget der. Ja. Er det godt? Jeg har rettet til Testers undertrøje og den hjælper jo ikke rigtig, der den skal. Så nu er jeg spændt på at se, om den anden passer. Den passer væsentligt bedre her foran end den anden. Det jeg er lidt træt af, det er, at den skal sidde så stramt rundt om maven. Ellers så sidder den faktisk rigtig, rigtig fint og dækker det område, som der er brug for at dække. Så nu er den her ud. Rigtig bred. Er det flat? Der får den præcis det samme. Så jeg kan godt sætte låg på. I mellemtiden så har jeg en mule. Altså der er ikke meget tilbage, men skal du slikke den her af? Nej, lad os ikke spise den. Er den? Sådan. Så blev jeg færdig i stallen, og jeg er faktisk på vej derfra. Det
har været rigtig, rigtig hyggeligt at tage jer med i stalden i dag. Det har været spændende. Vi skal lige over noget sne her. Jeg håber selvfølgelig rigtig meget, at du har nydt den her video, og at det har været hyggeligt og spændende for dig at se med også. Der er i hvert fald nogle ting, som jeg har skulle lave om på, og det er selvfølgelig lige en tilvænningssag, men man kan sige, at jeg vil gøre alt